Velkommen til. Stor ære for mig, at jeg har fået lov til at være sammen med jer, til at snakke lidt om motion. Motion er en interessant emne. Det vækker mange forskellige følelser i forskellige mennesker. Det er endelig meget interessant, at vi hører så meget godt om motion. Fra Chris McDonald til vores egen lag, alle taler motionen op. Men hvis det er så godt, det her motionen, så er det lidt bemærkelsesværdigt, at det føles så rigtigt at være i en sofa. Det, som mange mennesker ikke er klar over, er at vise mennesker, homo sapiens, vi er faktisk ikke indrettet til at dyrke motionen, i hvert fald i forhold til motivationen. Gennem hele vores historie som homo sapiens, som mennesker, så har vi motioneret, når det har været nødvendigt, det vil sige arbejdsmæssigt. Eller når det har været sjovt. Og der er et hav af forskning nu, der viser, at hvis ikke man har fundet frem til en motionsform, som man selv betragter som sjov, eller hvis ikke det er bygget ind i ens liv som en nødvendighed, så er det faktisk nemmere sagt end gjort. Når jeg siger motion, hvad tænker du? Så tænker jeg, at mit hoved får det godt. Og så tænker jeg velvære, og så tænker jeg, fuck det er svært. Nogle gange så kan man godt sidde der med sofaen der, og efter arbejdstid, så tænker man, og i dag skal jeg ud og løbe, og så kommer jeg hjem, og så sætter man sig i sofaen, og så først man har sat sig i sofaen, så 9 ud af 10 gange kommer jeg ikke videre. Så jeg har den dybeste respekt for mennesker, som har måske holdt en pause for motionen i 16-30 år. Og der kan man hurtigt have dårlig samvittighed og tænke, der er et eller andet galt med mig. Det, der overrasker mange mennesker med mig, er, at de tænker på mig som en, som vågner om morgenen og kan næsten ikke vente at springe ud af sengen og tage et par lycra cykelbukser på eller nogle løbesko på. Men jeg kan faktisk ikke lide processen selv af motionen. Jeg har motioneret, siden jeg var 17 år gammel, og det er stadigvæk svært for mig hver eneste dag til at finde den der motivation til at komme ud og få det gjort. Jeg kan virkelig lide det, jeg får ud af det. Jeg har aldrig fortrudt, men processen, det synes jeg er faktisk op ad bakke. Jeg kunne bare ikke finde motivationen til at gøre det, selvom alle de positive gevinst var allerede dengang forholdsvis vel dokumenteret. Så jeg havde behov for nogle konkrete strategier. Og det, som virkede for mig, var et simpelthen skema. Jeg skulle simpelthen lægge motion ind i en skema, som noget, som var ikke til forhandling. Og så var jeg simpelthen nyt til at finde et form for holdsport. Jeg fandt roning, hvor jeg var med i en robåd sammen med nogle andre gutter. Og det var en firemandsbåd. Og hvis der er en, der ikke dukker op, så fungerer det simpelthen ikke med tre. Så det der med at være forpligtet til et fællesskab, det var også vigtigt for mig. Motion er jo nok det der med, at jeg er bedst til den der det skemalagte. Jeg har jo en fast rutine i at spise morgenmad og frokost og aftensmad. Og jeg husker også lørdag at drikke min rødvin og spise mine chips. Ja. Så det er meget vigtigt for mig med rutiner. Ja. Jeg har jo altid troet, at det var min motivation, der var problemet, men det er det ikke. Når jeg kommer hjem, så skal jeg starte med at tage løbetøj og skoene på, ellers kommer jeg ikke afsted. Jeg er ligeglad med, om det er regnvejr eller snevejr. Det giver noget velvære. Og så pludselig en vigtig ting, det er, at man kommer til at sove godt om natten også. Det gør man for mit vedkommende i hvert fald. Det svære er jo at komme tilbage til der, hvor man har været for eksempel. Og mærke styrken igen. Man ved jo godt, hvad man skal hente, og man ved jo også godt, hvad jeg får ud af det. Men når man så står i spejlet og kigger, at armen er mindre end den anden, og jeg er ikke lige så stærk, og så er det bare den her pille her, der har lige fået en ned i kælderen. Og det er det desværre, synes jeg. Ja. Og desværre er jo nok allermest at tage tasken. Hvis vi kunne sætte de positive gevinst, der findes i motionen i forhold til forebyggelse og sygdom, og de ting, man får på den korte bane i form af mere energi, bedre konstitution, bedre humør. Hvis vi kunne sætte alle de gevinst, som er videnskabeligt valgdokumenteret, hvis vi kunne sætte det ind i en pil, der vil ikke være en person i verden, som ikke vil tage den pil hver dag. Jeg kører selv 3 gange, nogle gange 4 gange om ugen, men som regel 3 gange om ugen kører jeg cirka 150-200 km om ugen. Hvornår var det, at du blev grebet af cyklen? Hvornår startede du med at cykle? Jamen, det gjorde det helt tilbage i 2007. Jeg var en meget stor dreng på 139 kilo. Jeg tror selv, at jeg måske gå hen og dø af overvægt, hvis jeg ikke havde gjort det der. Men vendepunktet var nok, at jeg synes selv, at jeg blev større og større. Jeg spiste for meget, og det gjorde jeg. Drak måske
minimum 1,5-2 liter cola med sukker dengang om dagen. Hvis vi tager hele den danske befolkning, der findes selvfølgelig en procentdel af mennesker i Danmark, som er utrolig naturligt tiltrukket til motionen. Men jeg vil argumentere for, at de er ikke normalt. Det, som er normalt, er, at man ikke er tiltrukket til motionen. Vi gennem vores historie har motioneret, når det har været nødvendigt eller sjovt. Og det er klart, hvis man har fundet en motionsform i sit liv, som man finder utrolig sjov, og det er en stor del af ens selvidentitet, så er det ikke svært at finde motivationen frem. Men for flertal, så er det faktisk det, I kalder på dansk op ad bakke. Vi lever i en land, hvor man kan cykle, og der er cykelstier over det hele. Og hvis man kan komme ud på de to hjul der, og man behøver ikke være i en masse af lækre grej og alt muligt. En cykeltur, det er en fantastisk form for motion. Og jeg blev selv introduceret virkelig til cykling, da jeg kom til Danmark tilbage i 1998. Så jeg havde aldrig sad på en landvejscykel før. Og første gang, jeg kom på en landvejscykel med de her mærkelige sko, hvor man klikker ind. Jeg spurgte ikke engang, hvordan man kommer ud, før jeg startede på det. Og så stoppede jeg, og jeg kunne ikke klikke ud af de her lortepedaler. Og styrtede der med 0 km i time i Rådhuspladsen. Det var ikke et imponerende start til min cykelkarriere. Men jeg blev altså grebet af det her cykling, fordi der sker noget med en, når man er ude på en cykel. Og især når man er ude på en cykel sammen med andre. Det er en fed sport, faktisk. Jeg har cyklet meget efterhånden. Og i 2005 besluttede man for at cykle tværs af USA i det, man kalder en af verdens hårdeste sportsbegivenhed. Det er ikke noget, jeg anbefaler for andre. Og jeg vil ikke fortælle jer en masse om det cykelløb. Jeg vil ikke sidde her i en sofa og blære mig over, at jeg har gennemført 5.400 km non-stop tværs over USA. Der var nogle pauser, men man sover meget lidt under det her løb. Men det er en eksempel af en person, som slet ikke kunne finde ud af at sætte sig op på en landvejscykel og stoppe på en landvejscykel. En person, som styrtede på min første tur i Rådhuspladsen, og så en kort 4 år senere fik en sølvmedalje i en af verdens hårdeste cykelløb. Så det behøver ikke være så vildt, men lige meget hvilken udgangspunkt vi har, vi kan rykke os. Men vi har behov for motivation, og vi har behov for nogle mennesker, der bakker os op. Så om du tager din sko på og gå en tur, eller du beslutter for at købe din første par cykelbukser og cykelsko. Det er lige meget, om man har gjort det før, eller man ikke har. Bare hold fast i det, I kalder på dansk, tro på lortet. Og hold fast i det her med, at det giver os utrolig meget, når vi kommer ud til et aktivt liv.